Jens, det var den første tilbagemelding fra en hel dag med surveyorerne på hospitalet. De havde kun en kort dag i forgårs. Hvordan synes du, det gik? Det er rart at høre tilbagemeldingen fra Nordmark, at vores surveyor bliver vel modtaget ud på alle afdelingerne. Og de oplever, at et personale, der er meget dedikeret til opgaven, og forholdsvis overalt næsten har styr på det hele. Og så er der de der små ting, hvor man ser, hov, der er lige noget, vi skal være opmærksom på. Det lærer vi en masse om, og det vil vi bruge på os fremadrettet. Men overordnet synes jeg, det er en meget positiv tilbagemelding, jeg har fået.